Giv de to kop kaffe. En fotonetisk til en fashion dictated more is more to your own brand of ridiculous. When Lord Summersby introduced the new Summersby Apple Light DM, everything changed. More is more was replaced by a less is more movement, and light became a way of living. New Summersby Apple Light, 45% less calories, same delicious taste, still reminded. Latte macchiato, espresso, cappuccino eller en almindelig kop kaffe. Med tassen og mokkivalen kan alle få en kaffe på det. Det føles ikke har det stærke juletilbud. Der er mange ting med spar, latterdi, latterdum. For eksempel 4 roser med asbæssel for kun 99,95. Ja, du gør det rigtigt. Kun 99,95. Føles ekstra sej. Vi gør mere for dig. Er hun der igen? Du skal give penge til børnene i Afrika nu. Kan du ikke forstå det? Jeg har ikke en krone. Gamle fedtere. Ved du det her, vi har finanskrise? Hjælp med pengene. Når jeg pisker rundt og spiller golf, jeg har sagt til det der. Men du må ikke nok hjælpe. Dårlige undskyldninger hjælper ikke børnene til et bedre liv. Vi sponsor for barn nu. Phoenix? Hi, Phoenix! Phoenix? Good night, Mr. Hi, Phoenix. Espresso. What else? To Phoenix.